så, grimme dukker? Nyankommen! Få gang i syningerne! Det er nu, det sker! Indkommende! Ny grim dukke på vej med fuld fart! Skjolderik, kom afsted! Du hørte borgmesteren, Skjolderik! Råb skjoldet om tre! Du er der næsten, Skjolderik! Er du sikker? Få os en større skjolderik. Ja, han er en slevpadde. Er det her, jeg bliver valgt til at komme til den store verden? Velkommen til Grimsted, min ven. Hvad hedder du så? Gladhoved! Benjamin! Kilehoved! Åh, skønt! Jeg elsker bogstavelige navne. Er det ikke også rigtigt, røvlemis?